sørme overskæg. Jeg har lavet det med fuldskæg. Ja. Nå. Men det kan godt spille sådan en måde. Pas på, du skal ikke holde den nedad. Du skal ikke holde den nedad. Så er jeg næsten heller ikke. Jo, du gjorde. Wow. Lad være at holde den nedad. Du stikker den nedad hver gang. Jeg synes, vi skulle have haft lidt ramstorm til, ikke? Nej, det var heldigt. Jeg blev helt dårlig ved tanken.